Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Julen nærmer sig, og der bliver travlt med at lave mange sjove og gode projekter. Og jeg tænker tilbage på et, jeg lavede sidste år, faktisk i en hurtig vending. Vi skulle holde jul hos min datter. Hun skulle holde jul for første gang, og hun havde selvfølgelig ikke noget juletræstæp. Og det var 5 minutter i 5:30, han har sagt, lige inden, at vi skulle have juletræet frem. Og så lavede jeg et juletræstæp af de her flotte gobelinstoffer. De er kraftigt vævet, og de kan ligesom holde stabiliteten i sig selv. Men i og med, at det skulle gå så stærkt, så havde jeg ikke tid til kantebånd og alt muligt. Så jeg tog min overlocker, og så lavede jeg en rigtig flot kant på min overlocker. Og det vil jeg vise jer nu, hvordan man kan kante gobelinen og bruge overlockeren som kantebånd. Det vi skal gøre det på, det er altså en lille dækkeserviet. Og hvis I skal se, hvordan resultatet blev af det flotte juletræstæp, så har jeg lige fået lov at låne et billede, I kan se her. Jeg tog sidste år med juletræet på. Det er altså virkelig flot udtrykt, og en meget nem måde at lave et juletræstæp. Det kan for øvrigt ligge på hele julemunden, som du, indtil juletræet skal ind i stuen. Men lad os se, hvordan jeg gjorde. Jeg sidder her med min Pfaff Hobbylock 2,5, og den har jeg trådet. Jeg har faktisk 4 ruller tråd på. Alle 4 tråde her er i spil, men jeg skal kun sy en 3-trådet overlock. Og nu har jeg lige lavet en prøve. Det er jo det vigtigste ved alt det her, det er, at man laver en prøve. Først troede jeg, at den skulle være sandfarvet. Det kan jeg se, det er for blegt, så jeg skiftede over til den røde farve. Og så har jeg sådan justeret lidt i at få tråden til at ligge perfekt. Grunden til, at den ser så flot og kraftig ud, det er, at jeg har 2 tråde i min overgriber. Det vil sige, at jeg har 2 tråde i min overgribertråd, den røde. Så altså den, der bor herovre som normale nåletråd, den kører over og følges med den anden overgribertråd. Så der kører 2 tråde hele vejen ned igennem. Kan I fornemme her, at der er 2 tråde? Man kan se, at den er kraftigere end undergriberen. Så 2 tråde hele vejen igennem. Det giver det der ekstra kraftige look. Men stadigvæk på bagsiden er der kun 1 tråd i undergriberen. Og det vil sige så, at nu er vi over i, at det er en 3-trådet overlock, selvom vi har 4 tråde. Og en 3-trådet overlock, den finder jeg her, hvor jeg har min venstre nål i. Højre nål er fjernet. Og så har jeg 2 tråde i min overgriber og 1 tråd i min undergriber. Og det vil sige så, at jeg skal stille maskinen på B heromme på min sømbælger. Stinglængden sætter jeg efter, hvor tætheden jeg synes, og den står nu på 2, så det er sådan en rimelig tætte sting. Skærbredden her er på 6, og det er sådan igen også lige afhængig af, hvor bred man vil have sømmen, man sætter skærbredden. Stingtungen er henne på N og giver en flot bred søm. Så det er indstillingerne af maskinen, og så er vi klar til at skal sy rundt. Jeg har klippet her en dækkeserviet. Den måler 35 i højden og 45 cm i bredden. Det vil sige, at på sådan en rulle stof kan man få 3 dækkeservietter på 35 cm. Når jeg starter overlocken, så starter jeg her i midten. Jeg vil aldrig starte i et hjørne. Så jeg starter her i midten, og så kører jeg hele vejen rundt, og så laver overlapningen hernede i bunden igen. Så lad os se, hvordan det går. For at komme godt i gang her, nu har jeg jo en kæde, der er dannet, så løfter jeg lige min trykfod. Jeg kører nålen op, og så trækker jeg lige lidt nåletråd ud, så jeg har muligheden for at skubbe overlocken ind. I kan se, nu giver nåletråden plads til, at jeg kan komme ind på plads og starte min overlock herinde. Så ikke får det der sving ind med min overlocksøm. Og så kører jeg og kører, så jeg skærer det samme af hele vejen rundt her. Og så er det så, at jeg skal lave nogle pæne hjørner. Og nu kører jeg hen til hjørnet, indtil min nål er lige ved der, kanten. Der. Nu har jeg nålen helt i det yderste sting. Så har jeg igen kørt nålen op i toppen. Løfter her med min trykfod. Jeg trækker lige en halv centimeter bagud, så jeg får overloksømmen fri af min stingtunge. Og så drejer den her kvarte omgang. Og så hen, så nålen starter helt ude i kanten af stoffet igen. Vigtigt at huske at sænke trykfoden. Og så kører vi igen her. Og det
I godt, der er fire hjørner at øve sig på. Man får taget på det efterhånden. Men helt hen til kanten med nålen. Vi skal helt ud i stofkanten. Sådan der. Og træk lige bagud, sådan lige en lille halv centimeter. Og man skal ikke trække for langt ud, fordi man trækker trådene for lange. Sådan der, og så hen og starte helt i kanten af stoffet igen. Hvis man skulle have fået trukket lidt for meget ud i stoffet, så kan man lige tage fat herop og stramme trådene lidt op. Ganske lidt trækker jeg lige trådene til, hvis jeg har fået for store lykker. Og det er altså på den måde, vi får nogle super fine og skarpe hjørner. Og ikke noget med trådender, der hænger, der skal hæftes. Jeg snupper lige de sidste på hjørner. Så nærmer vi os afslutningen. Og nu klipper jeg lige min starttråd af her. Og så kører jeg hen til min kniv, møder det, vi har startet med at sy. Det er lige her. Og så tager jeg simpelthen det sidste stykke med at køre på håndhjulet, så jeg er sikker på, at min kniv ikke får fat. Og jeg laver lige sådan et lille twist i stoffet her. Jeg skubber stoffet ind under her, men sørger for at dreje min søm væk fra kniven. Vi skal jo tænke på, at det er jo herhenne, vi syr, og det er her, stengene skal ligge over, så jeg ligesom holder stoffet inde og får den fin ud over kanten. Åh, ikke noget med at sy. Skubber lige stoffet godt ind. Og så lapper jeg lige over med en lille centimeter. Nu møder sømmene hinanden. Og jeg er sikker på, at jeg ikke har sømmen i nærheden af kniven. Og når jeg så har lappet over cirka en centimeter, så kører jeg et sting baglæns på min håndhjul. Nu har jeg ellers kørt fremad her. Så løsner jeg lige stingene sådan her, og så kan jeg trække trådene ud. Holder godt fast med tommeltotten her omkring. Jeg skal lige have den til at løsne sig. Sådan her. Sådan der. Og så trækker jeg min nåletråd om på bagsiden og binder en knude. Og så har vi altså en fin lille overlapning her. Jeg har lige nogle af starttrådene, jeg klipper til. Men på den måde får vi en super fin overlapning. Der er ikke noget, der skriger til himlen på dækservietten. Og det vil altså sige, at nu har vi allerede fået lavet en fin dækservietter med flotte vendte hjørner og en flot og kraftig kant. En enkel måde at bruge sin overlocker til at lave kantebånd. Og det er jo ikke bare her i julegobelingerne, det er flot. Der findes så mange super smarte gobelingstoffer, der er oplagt til at lave både dinner for tue, due og dækkeservietter, og sågar også juletræstæpper. Så bare i gang med at bruge jeres overlocker som kantebånd. God fornøjelse.